Biblioteket var jo noget af det, vi kredsede om i går, som en af de, vi havde en række af samfundsudfordringerne oppe i går, og sagde, hvordan er det, vi kan binde dem sammen, hvordan får vi prioriteret sammen med alle jer politikere, som sidder på kassen ude i kommunerne. Og et af de emner, vi borede ned i, var den digitale ulighed. Vi havde et oplæg omkring algoritmer, data og demokratiprojektet og den befolkningsundersøgelse. Det følger vi op på, fordi at Lisbeth Knudsen er her med udgangspunktet i den digitale ulighed og det samfundsansvar, der jo ligger. Der har du sagt, det vil du gerne bore lidt i. Hvordan kan vi det? Så velkommen til, og vi glæder os rigtig meget til at høre, hvad I har at sige til os. Tak. Tusind tak. Og jeg kunne godt tænke mig at tage udgangspunkt i det, som du udfoldede her på scenen, som jo var at prøve at koble kultur, dannelse og fællesskab og demokrati sammen. Sådan hørte jeg dit budskab her, og det er jo også i meget høj grad det, som bibliotekerne er med til. Nogen vil måske synes, at dannelse det er sådan et lidt antikveret begreb. Hvad er det for dig? Hvad er dannelse anno 2022 for dig? Jamen, det er i virkeligheden præcis det samme, som det var for 100 år siden, da biblioteksloven blev lavet, og Nina Bang talte om, at hvis man skal leve hele livet, hvis man skal mestre sit liv, hvis man skal være myndiggjort, så er det ikke nok at få en uddannelse snævert set. Du skal også kunne mestre livet, og det kræver grundlæggende dannelse. Og der er den kraft, vi taler om her, fuldstændig afgørende, men det er den digitale dannelse, og det er jo så måske det, der er nyt siden dengang, ja. Og derfor er et begreb, som jo har dybe rødder, men som også følger med tiden. Altså i dag handler dannelse også om at kunne begå sig digitalt, men for mig grundlæggende, dannelse er en vigtig forudsætning for at mestre sit liv, for at være myndig i sit eget liv, og for dermed også at kunne tage aktiv del i vores demokrati og vores samfund. Nu ved jeg, at forsamlingen her hørte i går fra den befolkningsundersøgelse, vi har lavet i Algoritmer, Data og Demokratiprojektet, og du og jeg har talt tidligere om det. Der er en fjerdedel af den danske befolkning, der ikke føler, at de har kompetencerne til at begå sig i det her digitale samfund, som vi er en del af, og som føler sig, nu er der kommet et nyt begreb, der hedder digitalt udsatte. Hvordan vil du som kulturminister gribe det an og prøve at gøre noget ved det? Men det er en ulighed, der skal tages alvorligt på lige fod med den øvrige ulighed i vores land. Altså jeg mener jo, vi har et stærkt demokrati, hvis vi har sammenhængskraft, og hvis vi har alle med, så at sige, og hvis alle føler, at de har en stemme, hvis alle føler, at de faktisk kan gøre sin indflydelse gældende, både i eget liv, men jo også i livet omkring dem. Og det har vi jo traditionelt haft rigtig stærkt fundament for i Danmark. Vi har et stærkt demokrati i Danmark, men det kræver også, at man føler, at man faktisk er klædt på. Og vi skal slet ikke overse, at den der følelse af ikke at kunne mestre det digitale, sætter sig i heller ikke at føle, at man kan komme til orde. Heller ikke at føle, at man kan følge med. Min egen mor og morfar havde sådan en overgang, hvor de følte, at hver gang de så nyheder, så blev der sagt til dem, at du kan læse mere på DR.dk, eller du kan læse mere på, og de følte hele tiden, nå okay, så jeg fik kun lige overskriften, og så er det så for alle de andre faktisk at få dybden og det grundige osv. Og til sidst blev de så frustreret over det, at nu sidder de så med den der iPad og formår faktisk at gøre det, men det kræver at du både kan komme derhen, men også at, altså, og det kræver noget overskud, og derfor er der jo også noget af det her ulighed, hvor der er et overlap med, at den fjerdedel, du taler om, jo også i øvrigt er nogle af dem, vi skal gøre en ekstra indsats for faktisk at have med i vores demokrati. Men nu har vi talt i vel 20-30 år om ulighed på sundhedsområdet, ulighed på uddannelsesområdet. Her er en ny ulighed, som er begyndt at blive meget markant og synlig. Jeg er sikker på, at den også er for jer, som arbejder på bibliotekerne. Hvem gør noget? Jeg må sige det sådan, fordi vi kan jo blive ved med at tale om, at der er det her problem, og at der er en fjerdedel, som har svært ved at komme ind i den her nye digitale verden. Hvem
gør noget. Er det noget, regeringen gør? Men det oplever jeg jo faktisk på stolt traditionelt dansk vis, at der er rigtig mange, der gør. Og jeg tror ikke, det er noget, der kan løses af en regering. Vi kan skabe nogle gode rammer, vi kan sørge for, at der for eksempel er biblioteker, der kan gøre det. Jeg tror, det foregår rigtig mange steder. Det foregår i vores skoler, på vores uddannelser. Men der er også et aldersperspektiv af det her, hvor jo blandt andet Ældresagen gør en kæmpe indsats for faktisk at skabe et trygt rum, hvor man tør trykke på den der og finder ud af, at musen er noget, man... Altså, der er nogle grøfter, man skal hen over, hvor det også kræver, at der er nogle trygge rum, hvor blandt andet Ældresagen, biblioteker osv., civilsamfundet i det hele taget spiller en meget afgørende rolle. Og det tror jeg er en vigtig bro hen til, at flere føler, at de er kompetente til også at begå sig i den del af vores samfund. Du har jo også ansvaret for i høj grad folkeoplysning, lovgivning og rammerne omkring det. Ser du for dig, at vi skal have en ny folkeoplysningslov, som i højere grad måske tager højde for nogle af de problemstillinger her omkring digital ulighed? Ser du for dig, at bibliotekerne kan have en ny rolle? Biblioteker er jo meget mere end bøger i dag. Biblioteker er rigtig meget mere end bøger. Og folkeoplysning følger jo heldigvis også selv med tiden, uden at jeg behøver at tvinge dem via en lov. Kim, der sidder hernede på første række, og jeg taler jo ofte om folkeoplysning, også i forhold til, hvordan får vi den meget stærke kraft, der jo også ligger, altså det er jo også en del af vores stærke civilsamfundstradition, og jo også en del af den brede dannelsesindsats i Danmark, at vi har folkeoplysning. Selvfølgelig skal det også bygge bro i forhold til det digitale. Jeg er ikke sikker på, at det kræver en ny lov, men jeg er ret overbevist om, at de spiller en afgørende rolle til gengæld, både biblioteker og folkeoplysning. Så ja, ja og ja, men der er noget af det, vil jeg så godt føre tilbage på den politiske bane, uden bare at sige, bare løb og gør det, fordi det er jo dybest set mit primære budskab. Men der er også noget af det, der handler om, at vi politisk overhovedet erkender, at den her ulighed er afgørende, og dermed også har et blik for den i nærmest alt, hvad vi gør. Ja. Noget af det, du har taget rigtig meget fat på, handler jo om den demokratiske samtale. Det har været et af dine opdrag, om jeg så må sige, fra udnævnelsen, at tage fat på det. Og du har koncentreret dig meget om tech-giganterne og regulering af tech-giganterne. Men hvad har vi selv ansvar for? Det er jo svært nok at tage kampen op i forhold til, hvad tech-giganterne skal reguleres med. Men har vi også selv et ansvar? Der er altid et ansvar for, hvordan vi går til vores eget liv. Der er altid et ansvar for, hvordan vi taler til hinanden. Der er altid et ansvar for også vores børneopdragelse. Der er et rigtig stort individuelt ansvar og et rigtig stort familieansvar, forældreansvar i vores land. Men jeg bliver også mere og mere bevidst om, at når det kommer til det digitale, og især det at få skabt nogle rammer for den digitale udvikling, særligt sociale medier, særligt hele den del af vores demokratiske debat, der foregår digitalt, særligt den afmatning, der sker af vores lokale og regionale medier, fordi annoncekronerne flytter. Der er rigtig mange afledte effekter af, at det har vokset sig kæmpestort over en kort årrække. Der er altså også et kæmpe samfundsansvar, et kæmpe politisk ansvar for overhovedet at hegne de der ting ind. Så ja, der er et individuelt ansvar, men vi kan jo også se, at nogle af de undersøgelser, der blandt andet kommer fra jer, at folk ikke føler, at de har nogen som helst chance for selv at skabe de rammer i deres eget liv, og det kan jeg virkelig godt forstå, fordi det er nogle meget stærke kræfter, der er på spil i forhold til særligt vores sociale medier. Det er nogle kræfter, der ligger inde bagved i de her algoritmer, der gør, at det er fuldstændig uigennemskueligt for os, hvad det er, vi ser, og hvorfor vi ser det. Og der er et samfundsansvar. Mm-hmm. Bibliotekerne er jo meget optaget af den rolle også i forhold til bekæmpelse af disinformation, misinformation osv. Du har taget nogle initiativer i forhold til tech-giganterne. Der er noget dansk lovinitiativ, men der er også et europæisk initiativ, som muligvis allerede i dag, eller allerede skulle måske sige, det har været undervejs længe, men i dag sættes der en eller anden form for punktum for det, man kalder Digital Service Act, som er med til at regulere tech-giganterne. Kan du sige noget om, hvad kommer det her til at betyde? Kommer der en dansk lovgivning ovenpå, eller implementerer vi, som vi skal, bare den europæiske lovgivning? Hvad bliver vilkårene i Danmark?
Altså kort sagt, så det, der forhåbentlig er ved at ske på EU-plan, og det er virkelig en sammenhæng, hvor vi skal glæde os over vores EU-medlemskab, også bare for lige at slå et slag for de internationale alliancer, fordi vi er chanceløse som ene dansk aktør. Vi taler jo Meta for eksempel, der både har WhatsApp, Facebook og Instagram, der er markant større end de fleste lande. Så der er nogle meget, meget store kræfter på spil, og derfor kan vi kun regulere det, hvis vi står sammen. Det er det, EU er i gang med, og det er meget, meget stærkt. Det er også meget på tide. Og kort fortalt, så handler det om de her kræfter skal være underlagt demokratiet, eller ej. Og det har vi ikke været gode nok til, at de har været. Så de spilleregler, der er, skal være demokratisk defineret. Ligesom de er for vores virksomheder, ligesom de er for, hvad man putter i vores børns legetøj, ligesom det er for alt muligt andet, vi skaber rammer for i vores samfund, så skal det jo også foregå, når vi åbner vores telefon, eller kigger på iPad'en, eller på computeren. Og det har vi ikke været gode nok til. Og det EU forhåbentlig gør, er at skabe en base, hvor vi får mere styr på det, og skaber nogle rammer for, hvad vi vil tillade, særligt vores børn og unge, udsættes for. Men det skaber også med det fine ord, jurisdiktion til, at vi faktisk kan noget i Danmark. Fordi i dag har Facebook har ikke hjemme i Danmark. Det vil sige, jeg har ingen chance politisk for at styre noget som helst af, hvad de gør. Det bliver der skabt, og det vil sige, vi kommer til, også fra dansk side, at gribe de nye muligheder, der forhåbentlig kommer med den her lovgivning fra EU's side, til også at føre nogle danske spor. Og så har vi jo allerede, altså jeg var i Silicon Valley for en måneds tid siden, til møde med de her, altså YouTube, Facebook, Instagram, for at sige, at det her det kommer på europæisk plan lige nu. Vi synes allerede nu, I bare skulle tage og faktisk åbne nogle af de her maskiner for os, så vi ved, hvad det er, der foregår. Altså når der kommer undersøgelser frem, der viser, at vores unge piger, der har det dårligt med os selv, får det endnu dårligere af at bruge Instagram, eller at det er hadtale, der fremmes, og dermed splitter os mere, end det samler os, og det udfordrer den måde, vi taler med hinanden på. Der er så mange ting på spil, og vi ved, nul og niks, fordi de fortæller os det ikke. Og vi bliver nødt til at have åbnet de maskiner, og det er noget af det, EU kommer til at kræve af dem. Men fra dansk side har jeg allerede nu overlevet en anmodning og sagt, jamen hvorfor ikke allerede nu lukke os derind, fordi vi er i gang med at regulere. Og de her virksomheder er jo fornuftigt nok, eller forståeligt nok bange for, at vi kommer til at regulere i blinde. Og det eneste svar, man jo bare må sige på det, det er, jamen så må I jo vise os, hvad det er, jeres eget data viser. Og der er jo nogen, der sammenligner det her med, at det her det er sociale mediers tobacco moment. Altså, hvis I tænker tilbage på dengang, at tobaksvirksomhederne godt selv vidste, at cigaretter var noget, man fik kræft af og død af, og at de ikke fortalte det til omverdenen. Og først, da de der data kom ud, kunne man politisk begynde at regulere. Vi har nogle lukkede mekanismer nu, hvor de godt selv ved, hvad det er. Det betyder for vores sind, for vores demokrati, for vores børn og unges trivsel. Og de er nødt til at lukke os derind. Det er et svært område, det her. Vores undersøgelser viser også, at halvdelen af den danske befolkning ved ikke, hvad en algoritme er, hvis du spørger dem på gaden. Der er rigtig meget i hele det her digitale setup, hvor der simpelthen er en forståelseskløft. Og nu er vi lidt tilbage ved dannelsesbegrebet. Hvordan kommer vi over den der forståelseskløft i forhold til at blive mere klar på, hvad vores data bliver brugt til, hvordan det bliver opsamlet, hvordan vi sætter elektroniske spor, når vi bevæger os rundt, osv. Altså, er der ikke simpelthen nu bruger jeg så ordet, uddannelsesbehov, som ikke kun handler om børnene, men som handler om hele vejen op igennem alderskategorierne? Jo, det tror jeg da helt bestemt, der er. Men jeg vil også godt understrege, at altså, jeg har det jo sådan lidt med, nej, selvfølgelig ved folk ikke, hvad en algoritme er. Altså, jeg ved nærmest ikke engang, hvad en algoritme er, og nu har jeg arbejdet med det her intensivt i lang tid. Fordi det er jo et stykke kode. Ja. Det, vi har brug for at vide, hvad det er, det er, hvad en algoritme gør ved vores liv. Og hvad det er, det betyder, når vi åbner vores Facebook-feed. At så er det den, der definerer, hvordan det ser ud, og det ser jo forskelligt ud for hver især af os. Og hvad er det, der afgør, hvad der ligger øverst? Hvad er det, der gør, at der er noget, vi ser, og noget, vi ikke ser? Og hvad er det, der fremmes? Og noget af det, vi kan se, er, at jamen det er det hadske, det er det konfliktfyldte, det er det brutale, der fremmes, hvilket jo i sig selv præger debatten derinde. Men det jeg i virkeligheden vil sige er, at jeg har det lidt ligesom, altså jeg som mor regner med, at der er et samfund, der sørger for, at der ikke er kemi i mine børns legetøj. Jeg behøver ikke forstå de kemiske formler, og jeg behøver ikke forstå, hvad kemi er. Jeg skal bare være sikker på, at hvis jeg går ned i et dansk supermarked og køber sutter,
Eller hvis jeg går ned i en dansk legetøjsbutik og køber legetøj, så er det ikke noget, der er skadeligt for mine børn. Og det samme ansvar, synes jeg, at samfundet bør tage for vores børn og unge skærmbrug i et eller andet, altså i en eller anden form, skabe de grundlæggende rammer for, hvad vi vil tillade. Og det vil sige, den der halvdel af befolkningen, der så synes, de ved, hvad en algoritme er, er jeg imponeret over på sin vis. Jeg synes ikke, at det er et krav, at vi alle sammen pludselig ved, hvad en algoritme er, men vi skal vide noget af, hvad det er, der er på spil, og så skal vi vigtigst af alt tage et politisk ansvar for at skabe nogle rammer, som jeg ikke mener, vi har skabt i dag. Er vores demokratiske samtale i dag dårlig? Nej, det synes jeg faktisk ikke, den er. Jeg er faktisk ret stolt af vores demokrati, men jeg kan se nogle tendenser til, at den rykker sig over i nogle andre formater, over i et andet felt. Og altså, jeg er jo super nostalgiker i forhold til sådan noget forsamlingshus. Det, at vi faktisk sidder sammen og taler, og det, at I samles i et lokale og har hadet alt det digitale i corona, fordi jeg ikke mener, at man får den samme fornemmelse af det menneske, man bryder meninger med. Altså med det sagt, synes jeg jo, at alt... Lad os få nogle flere biblioteksdebatter, ikke, derude. Jeg tror ikke, at det bliver jo ikke det hele, og jeg kan godt se, at rigtig meget rykker digitalt. Og det skaber ikke nødvendigvis et dårligere demokrati, men det kræver noget af os alle sammen, hvis det ikke skal blive et dårligere demokrati. Og noget af det, vi sidder og forhandler lige nu, er jo medieforhandlinger. Jeg kan forstå, at I også har været inde på det tidligere i programmet. Noget af det, vi jo er enige om, også på tværs af mange af de partier, der sidder ved bordet, er, at vi har brug for lokale og regionale medier. Vi har brug for, at der er nogen, der spejler vores nære hverdag, og de er presset af det digitale. Så hvis lokaldemokratierne også skal være der i fremtiden, så er vi også nødt til at tage ansvar for det. Men nej, jeg mener ikke, at vi har en dårlig demokratisk samtale, men jeg mener, at vi skal fremtidssikre den ved at være opmærksom på de tendenser, der er. Og hvad kan medieforhandlingerne, de er jo ikke slut, hvad kan medieforhandlingerne og det nye medieudspil gøre for, om jeg så må sige, at styrke den demokratiske samtale og den mangfoldighed, der gerne skal være i de medier, vi indtager? Men jeg synes jo, det er en bred palette af ting. Altså lige fra at prøve at skabe et bedre fundament for den lokale ugeavis, til at sørge for, at der bliver skabt nogle bedre rammer om alt det digitale og tech-giganterne, til jo også at adressere noget af det, jeg i virkeligheden synes er noget af det svære i de her år, nemlig at hvis man er under 40, så læser man stort set ikke nyheder. Man lytter dem, man ser dem, man får dem ind af andre kanaler. Og for filan, hvor er vi afhængige af, at næste generation også får saglige, ordentlige, publicistiske nyheder. Både fordi det er en oplyst befolkning, der skaber et stærkt demokrati, men jo også fordi, at det er fundamentet for, at man også selv kan gøre sin stemme gældende. Og derfor har vi brug for også at tage en mere grundlæggende samtale omkring, at det vi støtter i dag primært er noget, der er skrevet. Og hvad så med lyd og billeder, og hvordan fremtidssikrer vi det, uden at det lige pludselig bliver alle, der har en podcast og sådan noget. Altså, så det er nogle af de lidt mere grundlæggende diskussioner om form, vi også er inde i. Så alt lige fra den lokale ugeavis til, hvordan unges nyhedsforbrug kommer ind. Altså, og de to ting fletter sig jo sammen, fordi de seneste tal viser, at i gennemsnit så bruger vores unge mennesker 5 timer om dagen på sociale medier. Og det er deres primære kilde til nyheder. Ja. Så. De to ting fletter sig også sammen, ikke? Men er virkeligheden ikke, at vi har et meget, en meget mere fragmenteret mediebillede? Vi kommer ikke tilbage til det gamle, om jeg så må sige, hvor der var nogle aviser, og så havde vi Danmarks Radio og så TV2. Det er jo et kæmpe fragmenteret mediebillede, vi har nu. Det kan du ikke putte tilbage i flasken, om jeg så må sige. Det er der jo, og det vil jo også fragmentere vores demokratiske debat, ved det ikke det? Altså, vi ser ikke det samme, vi hører ikke det samme, vi har ikke det samme nyhedstilgang, det har du lige selv sagt. Nej, altså både og. Altså, jeg tror, der er noget rigtigt i, og det, på sin vis jo også, nu ved jeg, at I havde Lea Korsgaard på i går. Altså jeg holder selv rigtig meget af Zetland og mener, at de kan noget andet, men det er jo rigtigt, at... Zetland er jo for en lille gruppe. Min mor og far i Fjerslev hører jo ikke Zetland. Nej.
Og derfor så har vi allerede der noget, der er opsplittet. Men det tror jeg godt, vi kan bygge en bro henover. Jeg mener sådan set, at der er noget positivt i, at vi får endnu flere gode nyhedstilbud. Der er også en samfunds- eller en politisk opgave i at sørge for, at de lidt bredere tilbud stadig er der. Altså jeg synes, P4 Nordjylland spiller en utrolig vigtig rolle i Nordjylland for eksempel. Derfor skal P4-regionerne stadig være der i min optik. Men det er jo ikke det samme som, at man ikke også kan have niche-medier. Og det, jeg køber præmissen om, det er blevet mere fragmenteret. Men det var altså også sådan, da jeg var barn, at det var, altså det var jo aktuelt, der lå på mit barndomshjem. Hvis vi spørger Kim, hvad der lå på hans barndomshjem, så var det nok ikke aktuelt, vel? Og det er vi jo præget af. Nu må du sige til, hvis jeg tager fejl. Han nikker. Han nikker. Venstreborgmesteren i Nordsjælland nikker. Det var ikke aktuelt. Altså bare for at sige, det har jo altid været sådan, at vi havde forskellige kanaler. Jeg tror, det er blevet mere opsplittet. Men hurra for, at vi grundlagde public service og insisterede på stadigvæk at have det. Fordi jeg tror, public service er en meget, meget stor del af svaret på det. Men man kan sige, tidligere der havde vi en offentlighed, der var mere fælles. Ja. Og hvor debatten også var mere fælles, forstået på den måde, at det gik langsommere, og man skulle sende læserbrev og kronikindlæg og hvad det hedder. Nu foregår debatten alle vegne, alle steder. Og vi har alle mulige dagsordner kørende. Når ikke lige det handler om Tour de France, eller i øjeblikket desværre Ukraine. Der er nogle fælles megadagsordner, men resten er jo ekstremt fragmenteret. Ja. Og det er jo på mange måder noget, der sker samtidig med, at vores levede liv også bliver tiltalende mere opsplittet. Altså, vi bor mindre med hinanden, vi går mindre i skole med hinanden, vi spiller mindre fodbold i den lokale fodboldklub med hinanden, på tværs af, hvem vi er. På tværs af uddannelse, på tværs af alder, på tværs af etnicitet. Altså det er også, når man ser Danmarkskortet og følger indkomstgrupper, så rykker vi væk fra hinanden. Samtidig med, at det der sker. Ja. Og jeg mener, det er en enorm vigtig ting at have opmærksomhed på i forhold til, at vi kun har det danske demokrati, vi kender i dag, hvis vi har en sammenhængskraft. Så at gøre noget ved polariseringen er også en kulturpolitik. Ja, det synes jeg da. Er det også en opgave for bibliotekerne? Altså, ja, hvad er det for en opgave, bibliotekerne, du gerne ser, de påtager sig i denne her sag omkring at bekæmpe polarisering og bekæmpe den ulighed, der er? Jamen, jeg vil nærmest sige, hvad har I ikke af aktier ind i det? Altså, udover at det er fundamentet af almen dannelse, som jo er altså hele forudsætningen for, at man overhovedet kan gøre sig gældende i det, vi sidder og taler om her, så er det også et spørgsmål om, at I er så stor en kulturinstitution, at I jo netop er et af de steder, rigtig mange forskellige mennesker kommer. Som jeg også sagde i min tale, det tror jeg, vi kan gøre endnu bedre. Men I er jo også en facilitator for samtaler, hvor mennesker mødes. I er også en facilitator for viden, man kan stole på. Så rigtig meget af det, vi sidder og taler om her, trækker tråd ind i det, bibliotekerne gør rigtig godt, og tror jeg ikke kan gøre i endnu højere grad i fremtiden. Da du blev udnævnt til kulturminister, der var der mange, der lagde mærke til, at statsministeren sagde, at kulturen stod foran en guldalder. Vi venter stadig lige, hvad kommer det til at betyde? Står dannelsesdelen og demokratiet også foran en guldalder? Men jeg tror, altså, der er jo, må man også bare sige, kæmpe succeshistorier inden for dansk kultur i den her tid. Uanset om det så er det skrevne, eller film, eller musik. Eller, altså der er rigtig, rigtig mange dele af vores kulturverden, som begår sig utrolig godt. Der er også noget af det, vi har med kulturen, som binder os sammen som mennesker. Som jeg tror, man slet ikke skal overse i en tid, der netop bliver på alle mulige andre fronter mere polariseret. Og det hænger jeg en meget stor hat på. Også i sådan et lidt bredere perspektiv. At kulturen er noget af det, der binder os sammen som mennesker. Skaber fællesskaber, skaber sammenhængskraft. Og så er vi slet ikke kommet til, hvad det i øvrigt gør for vores trivsel og velbefindende og evne til at leve hele liv. Som jo er det, vi i det sidste ende alle sammen bør stræbe efter, der er mulighed for os alle sammen. Når nu du lige har fået ordnet det der medieforlig, kigger jeg også ned på andre, der skal deltage i det. Hvad bliver så den næste store opgave, du som kulturminister skal tage fat på? Hvad ligger der i dit arbejdsprogram? Jamen, det er
jo rigtig meget den her tech-del, hvor jeg tror, at vi er nødt til, altså nu siger du DSA'en, i dag tager et afgørende skridt, måske. Måske, ja. At det bliver jo kun et startskud til, at vi så skal ud af for alvor i arbejdstøjet nationalt, og sige, okay, hvad er det så faktisk, vi vil tillade? Vi er i gang med at forbyde, at man må have ulovligt indhold, når vi åbner vores sociale medier. Men hvor er grænsen på skadeligt indhold? Altså, vi kan se, at rigtig mange unge piger især samles i sådan nogle selvmordsgrupper osv. Vil vi tillade det? Hvornår er det noget, der er godt at mødes om og menneske ensomhed, og hvornår vil vi bare ikke have det? Altså, der er en kæmpe, kæmpe, kæmpe dagsorden der, som også handler om vores mediebrug, og som også handler om fake news, som også handler om alt det, vi i øvrigt taler om her. Men så er det jo vedvarende at sørge for, at kulturen er et grundlæggende fundament i vores samfund. At det er tilgængeligt for os alle sammen. Jeg blev politiker, eller jeg blev politisk aktiv, fordi jeg kunne se, at der var meget stor forskel på, hvad mine klassekammerater på Fjerslev Skole fik af muligheder, hvad vi havde med hjemmefra. Og jeg synes, det var så drøn uretfærdigt. Og jeg mener, en kæmpe falliterklæring i et velfærdssamfund som det danske, at der stadig er så stor forskel på, hvad muligheder børn har. Og at det er så defineret af, hvad de har med hjemmefra. Så jeg er en vedvarende konstant fortaler for alt, hvad der ligesom kan åbne de muligheder op uden for hjemmet. Og der mener jeg, at bibliotekerne er en helt afgørende kraft. Men det er det jo også, hvis man kunne forestille sig, at der blev lavet sådan, at du tog initiativ til at lave en alliance mellem alle de her parter inden for folkeoplysning, biblioteker og alt muligt, i forhold til den digitale virkelighed. Altså, jeg tror, der er mange, der rigtig gerne vil gøre en hel masse ting, og som er optaget af det, som du også sidder og taler om her, og er engageret i det. Men det er ligesom, der mangler sådan, der har været lavet klimapartnerskaber for at løse, eller forsøge at løse hele den grønne omstilling og få det til at foregå. Der er lavet digitaliseringspartnerskaber for at forsøge at sætte gang i digitalisering af Danmark. Er der et behov for en kulturpolitisk partnerskab for at løse det her omkring at bekæmpe ulighed? Men hvis jeg må være så lige frem, så er det jo ikke alt, der altid skal løses af politikere. Og nu er jeg jo selskabet med en af dem, der faktisk jo har taget initiativ til noget af det her partnerskabsidé. Mm-hmm. Så meget af det her er jo allerede i gang, ikke mindst på initiativ fra dig og andre gode kræfter, Lisbeth. Og der er alt vilje i verden fra min hånd til at understøtte det. Og også tage det politiske ansvar. Men det er en af de strømninger i vores samfund, hvor det kan simpelthen ikke løses med politik alene, og vi er så velsignet med et stærkt demokrati, en oplyst befolkning og et meget, meget stærkt civilsamfund, hvor jeg tror, vi skal have det hele i spil for at løse det her. Altså, Algoritmer, Data og Demokratiprojektet har jo nu samlet 75 Præcis. Partner. Alt fra virksomheder til NGO'er til alle mulige forskellige typer af organisationer. Men vi har også brug for i den alliance, i det partnerskab, at der kommer noget politisk interesse for at tage nogle af de her initiativer et step videre. Så arbejdet er sådan set et stykke af vejen gjort for at lave begyndelsen til en alliance. Men der er meget brug for en politisk medvind, om jeg så må sige, til at gøre nogle af de her ting. Og altså, der er en meget åben dør at spille ind af. Det tror jeg, det har vi to også samtalt om tidligere. Der er rigtig meget af det, vi diskuterer både i regeringen og i Folketinget i øjeblikket, som trækker tråd hen til det her. Og noget af det kan vi gøre via frivillige initiativer, civilsamfund og ved at samle alle gode kræfter og ved at vores skoler bliver mere opmærksom på det. Der er rigtig, rigtig mange forskellige ting, vi kan gøre. Noget af det kræver også noget lovgivning. Ja. Og forhåbentlig har vi lige om lidt DSA'en, som skaber et fundament for, at vi faktisk kan lave dansk lovgivning også, og at der kommer europæisk lovgivning, sådan vi får slået nogle hegnspæle også for altså de grundlæggende rammer for det digitale liv i Danmark. Fordi mere og mere rykker der over, og vi er nødt til også der at sørge for, at der er skabt nogle demokratisk bestemte rammer omkring, hvad vi vil tillade. Jeg kan se, at Michel, han går lidt utålmodigt dernede. Han vil gerne være med nu. Ja. Eller jeg kan i hvert fald se, at der er nogle af jer, der gerne vil være med. Fordi det er sådan, den der store plan om national plan for dannelse, kan vi kalde det. Der er jo mange elementer i det, og det var faktisk, jeg tror, det var lige Korsgaard, der nævnte sådan en i går. Ikke? Hvad er det for elementer? Et af de spørgsmål, der kommer ind her, det er tilbage til medieforhandlinger,
og den der tænkning i, hvad er det, vi gør for at styrke den demokratiske samtale, for at få flere til at deltage i den, og måske også mindske den ulighed, som vi ser, blandt andet på baggrund af det ændrede mediebrug. Så er nogen, der siger, er bibliotekerne om nogen ikke domænet for den demokratiske samtale? Kan man ikke tænke bibliotekerne som en del ind i det? For eksempel public service-puljen. Hvis nu, man tænker, at man ikke læser de publicistiske nyheder, som du siger. Hvis nu man deltager på en anden vis, for eksempel i de mange tusind debatarrangementer, der bliver lavet på bibliotekerne, at det i virkeligheden ikke en del af public service-tænkningen, hvor vi får folk til at deltage på en helt anden vis, og måske i øjenhøjde med hinanden. Kunne man ikke tænke den mere aktivt ind? Jamen forhåbentlig i øjenhøjde med hinanden. Det er i hvert fald det, jeg oplever, der ofte sker på vores biblioteker, fordi det er et rum, mange føler sig trygge i, og fordi det er hele tanken i det, I gør. Om det er public service-puljen, ved jeg ikke. Altså public service-puljen har jo traditionelt i hvert fald en karakter, hvor det er til skabelsen af produkter, så at sige. Og jeg tror rigtig meget, at det, der foregår i forhold til gode nyheder, men også gode debatarrangementer, ligger på biblioteket, ligger i folkeoplysningen, ligger i, så at sige, i vores organiserede fritid med et stærkt civilsamfund. Så om det er public service-puljen eller et andet sted, så er der i hvert fald ingen tvivl i mit sind om, at det bibliotekerne gør i den her sammenhæng, er uhyre vigtigt for vores samtale med hinanden, for at mødes på tværs, for også at skabe den her sammenhængskraft, men også at skabe en fælles demokratisk samtale. Fordi noget af det, Lisbeth jo også taler om, er, at vi får mange forskellige, altså vi får mange opsplittede samtaler, hvor vi i virkeligheden i mindre og mindre grad taler med hinanden på tværs, hvis vi er rigtig uenige. Og det tror jeg er noget af det, der slår kimen til et mindre stærkt demokrati og et mindre stærkt samfund, hvis man stopper med det. Og der ser jeg bibliotekerne helt centralt. Men jeg tror faktisk også, det i forlængelse af det, at spørgsmålet det bliver stillet. Fordi en anden ulighed, vi også ser og kunne konstatere i går, det er det meget store forskel på, hvad det er, borgerne møder på deres bibliotek. Altså fordi det jo er en rammelov, der er på biblioteket, som i nogle kommuner tolkes som, det er ikke så meget mere, end at der bliver stillet en bog til rådighed. Fordi i biblioteksloven, der står jo, at bibliotekets formål er at fremme oplysning, uddannelse og kulturel aktivitet ved at stille en hel masse forskellige medier til rådighed. Og der er det den der, men kunne man ikke godt tænke biblioteket som en public service institution, der var mere forpligtet til os at skabe debatten, være opsøgende og måske mere end bare at stille til rådighed, men meget mere aktivt formidlende. Jeg nævnte den norske bibliotekslov for dig tidligere, som er noget af det, vi har kigget på, fordi der forpligter man faktisk bibliotekerne til at skulle lave den debat, sådan så man sikrer, at det faktisk sker i alle kommuner, og ikke bare der, hvor man synes, det er en god idé. Og det er det der med de mange elementer, der skal til for at lave den store forkromede plan for dannelse, at det kan man jo godt stykke sammen med at tage bibliotekerne og tænke dem ind i et medieforlig, eller påbegynde den der proces med, hvad er det, der skal stå i den bibliotekslov, som den nuværende bibliotekslov er skabt i 90'erne, ikke? Og der er jo sket en voldsom forandring i vores brug af både medier, men i det hele taget også, hvordan det er, at vi indgår i den demokratiske samtale. Kunne man tænke det mere aktivt ind i en ny bibliotekslov, så vi også undgår den meget store ulighed, vi ser i dag? Det kunne man helt sikkert godt. Jeg tror også samtidig, du åbner for et af de mere principielle spørgsmål, hvor jeg nu kigger ud over alle jer, der sådan er kommunalpolitisk valgte, hvor det er jo et af de spørgsmål, der meget, meget ofte bliver stillet, hvis man er nationalvalgt, og sagt, kan det virkelig være rigtigt, at I gør det så forskelligt? Og skal det ikke være det samme, man møder, når man går ind ad døren? Og hvis jeg altid svarede på det spørgsmål, jamen det er også for dårligt, vi skal have ensartet tilbud over hele landet, så har jeg jo i sidste ende fuldstændig udvandet vores lokale demokrati. Så jeg er lidt varsom med bare at insistere på, at det snit, jeg synes er rigtigt, det ruller vi så ud over alle, og så mister I så evnen til at styre jeres egne budgetter. Så ja, jeg synes, der skal være... Jeg synes, danskerne skal møde de her tilbud. Og ja, jeg synes, biblioteker er vigtige, uanset om man bor
på Frederiksberg eller i Frederikshavn. Men der er også brug for, at jeg som nationalt valgt og som en del af en regering, ikke hver eneste gang, jeg bliver stillet det spørgsmål, ruller ensartede standarder ud for hele landet, fordi i sidste ende, så har vi ikke særlig meget for vores lokale politikere at engagere lokalt valgte beslutninger i. Og det tror jeg i sidste ende også vil svække vores demokrati. Jeg tror også, jeg kan godt se, at der er nogle af jer, der sidder og hopper, fordi det jo er en væsentlig del af den der debat, og jeg tror ikke, at vores debat gik på, at det skulle skabes som minimumsnormer eller standarder, men den der med at få beskrevet, hvad er opgaven, sådan, så det, og som alle tror jeg, er altså fremme oplysning, uddannelse og kulturel aktivitet, jamen det er der noget, der varmer hjertet. Men det der meget passive i en rammelov, der bare at stille til rådighed. Og der tror jeg, at jeg kan sige på næsten samtlige kommunalpolitikers vegne her, selvom jeg godt og anerkender, at det kommunale selvstyre er nok det mest hellige i det her land, så tror jeg faktisk, at man ønsker, at opgaven bliver beskrevet noget mere, altså som måske også styrker den debat, man har i den enkelte kommune i forhold til, hvad er det, vi skal med kulturen, hvad skal vi med biblioteket, og hvilken rolle kan det spille, fordi vi har talt meget om det potentiale, der er i biblioteket. I går havde vi nogle fantastiske eksempler fra kommuner i, hvordan de bruger kulturen til at udvikle hele kommunen, og det er jo både trivselen, sundheden, bosætningen, sammenhængskraften, alle de der elementer, som der kan, men kan man nationalt tage debatten om, kære kommuner, det her, det kan vi faktisk bruge potentialet meget mere til, som KL også har lavet et oplæg om. Men jeg tror, det er den debat her. Så jeg tror ikke, du skal være så bange for, at i hvert fald de kommunalpolitikere her vil sige, det er for snævre rammer. Men du hører mig slet ikke afvise, at vi kan se på selve altså formålet og beskrivelsen af, hvad det er, der vi gerne ser ske. Men der er også brug for, at fordi bibliotekerne er så vigtigt et lokalt samlingspunkt, fordi bibliotekerne er rammen for så meget lokal kultur og fællesskab og dannelse, så er der også brug for et meget stort lokalt ejerskab til biblioteket. Det håber jeg, at det bliver kæmpestort og endnu større i fremtiden. Ligesom jeg håber, at der er blik for folkeoplysning og for vores foreningstilskud og alt, hvad jeg i øvrigt sidder med, som jeg kan se, der er meget stor forskel på, hvordan I griber an derude. Men du hører mig slet ikke afvise, at vi kan tale om de der greb. Jeg vil bare appellere til, at det lokale engagement følger med. Jeg har lovet. Og jeg kan se, at der også bliver, du skal ud af døren kl. 10, og du har jo fortalt, hvad du skulle, og det er en vigtig opgave. Ja. Så vi når jo ikke mere. Men tak til dig, Ane, for at komme med nogle ret klare budskaber i forhold til, hvad man kan med kulturen. Så må vi snakke videre om, hvordan vi kan inddrage bibliotekerne som public service institution, og hvordan lovgivningsrammerne kan. Det er jeg helt sikker på, at en samtale, der vil fortsætte. Og tak til dig, Lisbeth, for at komme og perspektivere det hele. Skal vi ikke give dem en hånd?